Vil I have et stykke ost? Mm-hmm. Værsgo. Tak. Hvad sagde du til? Det var nok lidt godt. Det var nok lidt godt. Må jeg ikke lidt mere? Må vi det? Ja, det må jeg gerne. Ham bror. Jeg tror ikke, det kan være der, Hylle. Og så er det bror. Ikke flot penge, han er ikke. Okay, for jeg er så høj, det må du gerne. Men vent med at putte den i munden. Jeg håber, at jeg har kun kaldt.